Nu skal vi Filippa lige vise, at hun kan svømme over til den anden side helt alene. Og der er 2 meter dybt. Jeg kan svømme hen på den anden side, hvor der er 2 meter dybt. Nu. Kom så, brug armene. Flot. Kan du svømme tilbage igen? Ja, jeg skal lige over for noget. Ja. Helt vildt sejt. Hvor er du dygtig. Du skal den helt ud til siden. Skub. Der er der lige om lidt. Sejt. Er det ikke bare nemt at svømme en dyb? Jo.